Typiske ting, vi ser folk komme med, og ting, som kan være ude på arbejdspladsen. Musealbuer. Musealbuer får man jo sjovt nok ved at bruge musen, men man kan også få det andre ting, som paddeltennis, som er meget op i tiden i øjeblikket, og almindelig tennis. Smerte er typisk i det her område, når man bruger armen, og det er ikke særlig tunge ting. Tit og ofte kan man have nogle gange svært ved at løfte sådan en kop, eller have et svagt håndtryk, eller simpelthen tabe ting. Der har vi nogle lette øvelser til. Som kiropraktorer kigger vi på albuer, håndled, skulder, brystryg og nakke, som vi selvfølgelig undersøger. Men en nem øvelse, man selv kan lave, lægger hånden ned, drejer den modsat rundt, fletter fingre med sig selv og trækker op i hånden her. Jeg skal mærke strækket her. Gør det ondt i håndledet, så er det nok noget andet, du skal have fat i. Men hvis du mærker strækket her, er det en, du kan lave, hvor du holder den i 20-30 sekunder. Og den kan du gentage flere gange i løbet af en dag. Så det var bare et godt lille fif herfra.